God formiddag og rigtig hjertelig og varmt velkommen her i kirke i Aalborg City Kirke. Mit navn er Nathanael. Og jeg hedder Gausika. Her følger der nogle informationer om, hvad der kommer til at ske i kirken i den nærmeste fremtid. Modtager du endnu ikke den ugentlige infomail, så sæt et kryds i responskortet under infomail, og du vil blive skrevet på listen. På tirsdag er der Attention endnu en gang kl. 19.00. Det sker for alle teenagere her i kirken. Så duk op på tirsdag kl. 19.00 i bunkeren lige her ved siden af kirken. Her i kirken har vi noget, vi kalder gruppe, som er et mindre fællesskab, hvor vi mødes i hjemmene hver anden eller hver uge og deler liv, deler tro og deler de ting, som går tæt på. Kunne du tænke dig at høre lidt mere omkring gruppe eller lyst til at blive med i en, så skriv et kryds i responskortet under gruppe, og du vil blive kontaktet snarest muligt. Og på onsdag er der åben cafékirke nede i Haslund. Det sker kl. 19.00, og det er Hans Berntsen, der vil komme og give et lille ord. Så kom og vær med kl. 19.00 til åben cafékirke. Husk at sætte kryds i kalenderen i pinsen, hvor det er tid til årets højdepunkt, nemlig kirkecamp. Det bliver den 13. til den 15. maj. Den 13. marts skal du sætte kryds i din kalender. Der er nemlig en rigtig god grund til at holde fest her i kirken. Der er 90 års jubilæum, altså kirken bliver 90 år. Så kom og vær med kl. 10.30 den 13. marts til en omgang gudstjeneste og en omgang fest og ballade her i kirken. Ja, og så er der kirke endnu en gang næste søndag, som altid kl. 10.30. Det er vores kære præst Dan S. Jacobi, som taler ordet. Kunne du tænke dig at vide lidt mere om kirken, så besøg vores hjemmeside aalborgcitykirke.dk eller gå ind på Facebook og skriv Aalborg City Kirke og like os derinde og følg med og bliv løbende opdateret.